Her ser vi så Victoria. Hun sidder her i køkkenet og kun venter. Det er hende, der sidder her. Hej hej, siger Victoria. Nu er hun klar til at få en monsteroplevelse. Hvis I selv vil opleve, jo, så skal I opleve turen her. Jeg går nu op, hun er her. Det er bare så I ved det. Nu kommer der lige der rystelser i kameraet. Og så ser I hende her. Farvel. Og farvel. Og så kommer turen rundt her. Yes, yes, yes. Se lige hvor det går. For to hej. Hvor det spænder. Og nu kære publikum, nu får I selv lov at være med. Hvis du bare holder kameraet. Og du skal bare holde det, mens vi drejer rundt. Du skal lige have armen ind igennem, så ikke du falder ud. Og så holder du fast. Ikke så langt ind. Du må lige undskylde, kære publikum, vi skal lige have den klar. Få armen ind igennem der. Ja. Få armen ind her. Ud og ind med det samme. Der og ind her. Ind her. Nej, Victoria. Der. Også med den anden arm. Også med den anden arm. Her. Hold kæft, mand, at du ikke kan finde ud af det. Her. Så hold kameraet. Og så filmer I. Er du klar? Ja. Og hold fast på kameraet, også selvom det drejer rundt. Ja. Det klare publikum her får I en oplevelse, den kommer her. Yeah. Og så er turen slut, mine damer og herrer. Tak.